der mødte sig selv, er det eneste, du ønskede, det var at få et barn. Nej, jeg er åbner! Verden, flyttase! Alexander! Det er ikke Alexander. Jeg er tidligere barn. Er det Alexander derovre? Du kan ikke klare at miste dit barn, Anna. Jeg har forlorat. Jeg ønsker så, at jeg kunne det her. Vi kommer til at redde ham. Nu dør du nogen, så tager jeg dem. Tænk godt færdigt, at vi skal miste Alexander. Jeg skal nok få noget at fungere. Jeg skal sikkert gå.